Ja. Hej alle... Okay. What? Okay, hej alle sammen. Jeg kunne tænke mig at lave et stofferlovertag. Og jeg lige så godt lave stofferlovertag 1 og 2, da jeg hverken har lavet det ene eller det andet, så jeg tænker, jeg lige så godt bare lave dem samtidig. Men selvfølgelig starter med det første, så derfor starter vi med stofferlovertag 1. Og har til spørgsmålet her på min telefon. Og første spørgsmål er, hvornår blev du fan af Christoffer? Jeg blev fan af Christoffer, altså sådan rigtig fan, der blev jeg sidste sommer, da jeg var til sådan noget EM i Herning, sådan noget ridning. Og så kom han og spillede på Remis Natklub, som var på stedet. Og så var jeg inde og se ham og sådan noget. Og så efter, så gik vi sådan ud, hvor han kom kørende ud og sådan noget. Og så ruller han vinduet ned, og så spørger han, om vi skal tage et billede. Ja, derfor. Eller det var der. Ja. Spørgsmål nummer 2. Hvordan blev du fan af Christoffer? Det har jeg ikke sagt. Jeg blev fan af ham, ved at han var så sød, og spørger om jeg havde taget billeder med ham, og så synes jeg også, at jeg utrolig godt. Hold da op. Han er et fantastisk menneske. Derfor blev jeg fan af ham. De bedste minder, der faldt oplevelsen. Jeg har en del efterhånden, kan man også godt sige. Jeg har været til musik, men han er så nede ved jorden, og så dejlig, og han kalder sig sine buddies, da han kom ind til mig. It happens every time. Oh my god, det var helt vildt. Ej, han er mega dejlig. Ja, og så har jeg haft nogle små, altså for mig er det store oplevelser, men det er bare sådan nogle små momenter, hvor man bare tænker, ja, man bliver sådan helt, ej hvor det var vildt. Ja, det tror jeg, det er nok det bedste. Spørgsmål nummer 4, det er, hvad er det bedste ved Chrisser? Det bedste ved Christoffer, det er helt sikkert, at han er så loyal over for sine fans, og han er så nede på jorden. At han elsker at snakke, han elsker at bruge tid på os, og ja, det er det bedste. Han er et fantastisk menneske. Og det er også det, der gør, at man gider at blive ved med at være fan af ham, føler jeg. Og det er han igen og igen er så sød, altså. Og selvfølgelig har han nogle gange nogle dårlige dage, ja. Og derfor vælger han så at sige, at han ikke vil have taget billeder, og det er også fair nok. Altså, det kan jeg også godt forstå. Ja, det er det bedste ved ham, det er, at han er så dejlig og nede på jorden, og for det meste altid er klar på at tage et billede og snakke lidt. Ja, super skøn. Og 5. spørgsmål var, var du til nogle af hans koncerter på Totally Show-turen? Ja, det var jeg. Jeg var 2, tror jeg. Var jeg 2? Ja, jeg mener, jeg var 2. Jeg er ikke sikker. Det mener jeg. Og det var i Vega. Hvad fanden var den anden? Okay, never mind. Jeg kan ikke huske det. Oh my god, fuck, hvor pinligt.
Ja. Jeg var så 2. Ja. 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 Penis. Ja. Vi går bare videre. Spørgsmål nummer 6. Hvor mange gange har du mødt Chrisser? Altså, hvis vi skal sige sådan personligt, så ved jeg det ikke. Jeg har ikke talt på det. Ej, det er jo nu. Det ved jeg ikke, det har jeg sgu ikke talt på. Ja, det ved jeg ikke. Det er mange gange. 7, hvor mange koncerter har du været til? Jeg har været til 32 koncerter. Og det... Ja, det er rigtig, rigtig mange, men... ja. Og der er endda flere endnu. Fuck, det er mange. Sindssygt. Spørgsmål nummer 8. Har du fået dannet nye venskaber igennem Chrisser? Ja, det har jeg, og jeg har dannet de mest fantastiske venskaber. Og piger, jeg ved især det her, og jeg savner jer så meget. Ej, nu får jeg helt tår i øjnene. I betyder alt for mig. I gør mig til et bedre menneske, og et gladere menneske, sammen med Chris. Ja, I er fantastiske. Jeg elsker alle sammen. Ej, undskyld. Det var, når vi har rørt sig. Ja. Jeg savner jer rigtig meget, piger. Og jeg ved selv, hvem I er. I er de bedste. Okay, vi går videre, inden det går galt. Nummer 9. Kender du selv nogen i din omkreds, der er Christoffer-fan? Ja, jeg kender en. Eller jeg kender jeg kender en, der er dedikeret fan ligesom mig. Katrine, som jeg elsker overalt på jorden. Som jeg laver alting sammen med. Ikke kun Chris, men everything-agtigt. Og så har jeg... Kender jeg andre? Min omegn. Altså jeg kender nogen, der godt kan lide hans musik, og han synes, han synger godt og sådan noget. Men de er ikke fan af ham. Yeah. Det ved jeg ikke, man kan sige. Det sidste spørgsmål til det første stofferlaboratek er, hvad er det største ønske, som har noget med Chris at gøre? Mit største ønske er nok, at jeg har sådan en blanding, tror jeg. Altså at have et meet and greet med ham. Hvor det kun er mig og ham. Og så en af mine veninder. Hvor man bare får lov til at sidde og snakke med ham og sådan noget. Helt personligt. Og han følger mig på Instagram. Og han kan mit navn. Og det er irriterende, fordi der er ikke rigtig nogen, der kan udtale det. Men han har lavet en fødselsdagshilsen til mig. Og der siger han det helt rigtigt. Og oh my god, det er helt vildt. Og han siger det også rigtigt, David, til på din bog. Efter koncerten. Oh my god. Det er så skønt. Jeg ville ønske, at han kunne det. Sådan når man bare kommer. Det er Jacqueline. Rigtigt, ikke? Det kunne være vildt. Oh my god. Ja, men vi kan lige så godt gå videre til næste stofferlaboratek. Stofferlaboratek nummer 2. Første spørgsmål. Hvilket ord synes du, at Christoffer beskrives bedst med? Han beskrives bedst med jordnær, tror jeg. Han er så meget nede på jorden. Jeg kender ikke nogen, der er mere nede på jorden end ham. Han er så sød, han er så rar. Jamen, han er bare... Ja. Og loyal. Loyal og jordnær. Det er 2 ord. Jeg ved det godt, men det er sådan lidt svært at bare give ham et ord, ikke? Men ja, det var nok det, jeg ville kalde det. Spørgsmål nummer 2. Hvad siger din familie og venner til, at du er fan af Christoffer? Min familie synes, at jeg er totalt kuskør, og jeg er sådan set fuldstændig ligeglad. Han er mit et og alt. Og ja, jeg er ligeglad. Men de er ved at finde sig lidt mere i det nu. De ved, hvor meget det betyder for mig, så ja. Mine venner synes egentlig, det er okay. Nogle synes, det er bare, oh my god, jeg skal bare tage mig sammen, ikke?
og andre synes faktisk, det er ret fedt, og de synes, det er fedt, at jeg får så mange oplevelser med ham, og får lov til at møde ham, og alt de der ting. Så det var en blanding. Så de synes egentlig, det er ret fedt. Ja. Spørgsmål nummer 3. Hvad er din vildeste oplevelse med Christoffer? Min vildeste oplevelse? Ja, det svarede jeg jo egentlig også på i den første. Men det er nok, altså det er både en teamkoncert og, meet and greet. Ja, og så de der små momenter, som jeg også sagde tidligere. Det, der bare gør det helt specielt for mig. Hvornår så du sidst Christoffer, og hvornår skal du se ham igen? Jeg så ham sidst til EMA pre-party i Vega. Og jeg skal se ham igen den 4. december. Oh my god. Lidt. Jeg glæder mig så meget. Der skal også i Vega. Sjovt. Videre. Hvad synes dine forældre om Christoffer? De synes, at han er rigtig, rigtig flink. Oh my god. Jeg fik et chok, ikke? Ja. De synes, han er rigtig flink og sådan noget. Så ja. De er sådan, de synes egentlig, det er ret hyggeligt, ikke? Ja, det er ikke så meget der. Ja. De siger ikke så meget. Hvilken af Christoffers sange er din yndlings, og hvorfor? Min yndlings Christoffers sang, det er nok Remind You, tror jeg. Og Go Find a Man. Go Find a Man og Remind You, det er helt klart min yndlingssang. Remind You, den er bare fantastisk. Jeg har rigtig svært ved at synes, jeg er smuk. Jeg ved godt, det lyder mærkeligt, men det har jeg. Fordi jeg har gået så meget igennem mit liv, og det vil jeg ikke komme ind på, men ja, den hjælper mig og ja, til mange ting. Og Go Find a Man, jeg synes bare, den er så fed. Jeg elsker den. Jeg hører den hele tiden. Den er fantastisk. Og Crazy, den bedste live-sang, det er helt sikkert Total Show. Og Twerk Like Mighty. Og Copenhagen. Oh my god. Yeah. Det er min yndlings. Videre. Jeg skal da være med at snakke for meget. Hvorfor er du fan af Christoffer, når der er så mange andre kunstnere? Jeg er fan af Christoffer, fordi han synger ualmindeligt godt live. Det er der sgu ikke så mange andre kunstnere, der gør. Derfor er jeg fan af Christoffer. Og så er han så sød med sine fans, det er der også rigtig mange andre, der er. Men han er også nede på jorden, han bliver ikke betaget af det her kendis, kan man kalde det. Han bliver ikke så meget betaget af det, han er stadig nede på jorden af sig selv. Fantastisk menneske. Har du plakater, papfigur eller andet med Christoffer? Ja, jeg har en plakat. Ja, jeg har en plakat, og så har jeg mange autografer med ham. Jeg har hans vandflaske heroppe. Lige her. Lige her. Og han har skrevet en autograf på den. Jeg ved ikke, om I kan se den. Der. Oh my god, den er glemt. Jeg har også et håndklæde fra ham. Jeg har fået hans håndklæde i Slagelse på sommerturen. Den her. Og der har han også skrevet en autograf på. Oh my god. Han er så dejlig. Og det har faktisk bare ligget på min seng. Jeg sov, altså bare ligget sådan. Og jeg faktisk sov meget bedre efter at det. Det er så mærkeligt, men det har jeg nu. Ja. Og som sagt, så har jeg masser af autografer og sådan noget. Jeg tror faktisk ikke, jeg har fået nok meget. Men det er også meget. Det betyder meget for mig. Så har jeg billeder og sådan noget, ikke? Men det er jo ikke. Ja. Hvordan har du, når Christoffer går på scenen? Jeg har det helt vildt. Jeg får virkelig sommerfugle i maven.
Jeg ryster helt vildt. Det er det sygeste adrenalinkick. Men ja, jeg har det fantastisk. Hvor mange penge tror du har brugt på Christoffer? Det ved jeg ikke. Rigtig mange penge. Jeg har ingen anelse. Virkelig ingen anelse. Jeg har brugt sygt mange ting. Ja, sygt mange ting. Sygt mange penge. Oh my god. Okay, jeg har brugt, skal vi sige cirka 30.000. 30.000 lige ud på husen. Jeg tror 30.000 passer meget godt på det. Puha. Au. Det er vildt. Det næste spørgsmål er... Okay. Ja, og som også er det sidste. Hvis du fik chancen for at sige en ting til Christoffer, hvad vil du så sige? Jeg vil sige til ham, Chris, tusind tak for alt det, du gør for mig. Du betyder rigtig meget for mig, og du er et helt specielt menneske i mit liv. Lyder det mærkeligt? Du er et helt specielt menneske i mit liv, der altid gør mig glad. Det er jo ikke kun din sang, der gør mig glad. Det er lige så meget dig som menneske. Ja, tusind tak, og jeg er virkelig stolt af dig. Jeg synes, du har en vild udvikling, og fortsæt med den udvikling. Du kommer endnu længere, og jeg håber, at du har en fantastisk tur i Japan. Oh my god, det er så fedt, du så... Ja, oh my god. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, jeg er helt mundlam. Men jeg har faktisk en ting mere, jeg har med Christoffer, som jeg ikke har her. Glem det. Jeg har sådan en t-shirt, som min veninde har, hvor vi har sådan over 10 autografer på. Det er virkelig fedt at have den. Og jeg var ikke sådan, det er med de der t-shirts. Det er så hyggeligt. Ja. Yeah. Men det var mit stofferlovtag. Jeg håber, I kunne lide det. Ja. Jo, og så har jeg faktisk også lidt armbånd. Det var lige sådan totalt random. Så derfor. Ja, jeg håber, I kunne lide det. Og ja, vi ses. Det kan være, vi ses til nogle af koncerterne. Hej. Stoffer, synes du ikke bare det irriterende? Andre siger, at du er bøsse og klar og et svin, for du er overhovedet ingen